Bad them up once. If you wanna come and take man dance. I've been on the grind for 100 months and I ain't stopped doing music. Velkommen til min anden video. Jeg tænker egentlig bare, at det skal blive sådan lidt en weekend med mig-agtig. Det er onsdag i dag, og i dag er der akustisk aften på mit gymnasie, som er sådan lidt musikarrangement, så det tænker jeg vil filme lidt til. Så jeg håber, I vil følge med. Så har jeg fået lagt lidt make-up, så jeg er klar til akustisk aften. Og nu så skal jeg lige have lavet mig nogle lektier, for at jeg kan være klar til skoledag i morgen. Vi er på little trip! Ja! Hej! Okay, jeg er på vej hjem fra akustisk aften for at have med min cykel. Wow, nu zoomer den. Det var fucking hyggeligt. Ja, så nu skal jeg hjem og sove. Er fredag, hvilket vil sige, at jeg skal til første øludvalgssamling eller fest. Så det bliver sygt fedt. Jeg er ved at rydde op, fordi at pigerne kommer her omkring 17:30-18. Og så skal vi bare warme lidt, og så tager vi derhen, og så bliver det skide godt. Jeg glæder mig. Okay, jeg har fået lagt lidt make-up. Jeg har taget en leopardtop på, og nogle sådan cargos bukser. Ja. Hey, there she came. Cute, ja. Hi guys, today we are taste testing Harbo pizza. Woo, det var lidt spice. Udvalg, working on my sex. Ja, lad os smage på det. Kom med lige. Hey. Og så det er dagen efter, som man kan høre på min stemme. Jeg er sygt træt, men vi tager da bare til Event Talent iværksætterprogram, som jeg har tilmeldt mig her om en halv time. Ja, okay. Det ligner jeg nøgen. Det er jeg ikke. Jeg har en tube-top på. Jeg har inviteret nogle piger hen til at lave nogle drinks hos mig, og jeg har gjort klar. Så det ser hyggeligt ud. Camille-pigen kommet, ja! Jeg er i gang med at drikke noget vin, men jeg tror det er halv vand, for jeg har puttet så mange isterninger i. Oh, cute. Ja. Ja! Ja! Så vlog! Volume, I guess. Sød lille knald. Det er i dag søndag, og jeg skal virkelig bare slappe af i dag. Jeg har lavet mig lidt morgenmad, og jeg tænker, at jeg vil gå op og se lidt fjernsyn. Jeg har et cozy outfit på med joggingtøj. Ja, vi var jo herhjemme og drikke drinks i går, og så tog vi videre på Elhjørnet. Og det var faktisk ret sjovt, eller sådan. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Jeg ser lidt Gift ved første blik, for jeg er lidt bagud. Jeg fik set det afsnit, der er Gift ved første blik. Så nu er jeg i gang med at lave min musikaflevering. Okay, så er jeg i gang med at rydde lidt op. Jeg har fået noget vasketøj sammen, og jeg har hængt vasketøj op, og nu skal jeg gøre sofaen flot. Så jeg tænker lige, vi laver en lille transition. Yes, og så skal jeg snart. Wow. Hell yeah. Her er Billy, der sidder og redigerer. Jeg har igen ikke lige fået filmet en outro, men jeg vil bare lige sige tak, fordi I så med. Det var lidt for min weekend. Jeg håber, I nåede videoen. Og hvis I gjorde, må I meget gerne subscribe. Hey. Vi ses næste gang.